Her sidder H.V. Bissens gamle Istedløve på sin sokkel i den tyske SS-kaserne i Lichterfelde i Berlin. På paradepladsen foran Løven plagede SS-generalen Sepp Dietrich at inspicere sine tropper. Men i dag er billedet et andet. Istedløven er omgivet af amerikanske lastbiler og jeeps, der er kommet for at hjælpe den hjem. Den amerikanske overkommando har til arbejdet med hjemførelsen af Istedløven udvalgt Luther-eksperter blandt soldaterne. Manden, der på dette billede spændt følger arbejdet, af Henrik Ringsted, der har været mellemmand ved forhandlingerne i Berlin. Togen er på plads og anbragt således, at trykket bliver ligeligt fordelt over hele bronzeløven. Nu griber kranens krog fat, og rebene strammes ved de holde. Det er tomme, tykke, splinter nye reb. Nu rokker kranen løven løs og hæver den først nogle få centimeter op i luften. Svinger den rundt, klar af piedestalen, og sætter den derefter langsomt og forsigtigt ned på jorden. Løven passer til bilen, som om det store køretøj var bygget netop med en sådan transport for øje. Men det er også en dygtig chauffør, der manøvrerer vognen. Hele divisionens bedste lastbilchauffør. Montgomerys velkendte ørkenrotter viser vejen til Hamburg. Og her bakker lastbilen ind på Korsørs fordæk. Sjælland er nået. Bilen med løven forlader færgen stadig omhyggeligt overvåget af Robert Oldfield. En regnvåd oktober formiddag når den lille konvoj med den dyrebare last København nøjagtigt 50 timer efter den første nagle blev løsnet fra monumentet i den tyske kasernegård. Den store bil runder langsomt og forsigtigt Rådhuspladsen. Istedløven er vendt hjem.